så godt lige vil lave et y for os heroppe på scenen. Ligesom Trolle også lavede det før. Det kunne være dig. Du kommer herhen, stiller dig lige her og laver et y. Og vi havde en ting, det bliver dig også. Du stiller dig der ved siden af, så laver du et y. Det bliver dig. Vil du ikke være med? Så kan du også gå op på scenen og lave et y. Og du skal også med. Godt. Når I kommer derhen, så laver I ly. Du skal i hvert fald lige rykke lidt til siden, så man kan se sådan der. Så skal vi have næste vers. 1, 2, 3, 4. Der har en fed lyd på vokal. Der har en fed lyd på vokal. Fed lyd på vokal. Fed lyd, og man kan synge vokal. Og du kommer man laver her, sådan der, prik og prik. Jeg tror, I skal have en banan hver. Det er rigtig godt at bruge her. Der er en banan til dig, og der er en til dig. Så skal vi have et andet vokal. Kan du for eksempel give mig vokalen? E, blev der sagt. Hvordan laver man et E? Skal I prøve at se, om I kan lave et E? Ja, børn heroppe. Det er en af de svage, hvor godt gå væk fra I'et. Og så forsøg, kan I måske lave et E. Jeg synes, den er rigtig god. Er der nogen af børnene herude, der også har lyst til at lave et E? Ja, det kunne være dig. Vi skal bare have nogle flere børn. Dig og dig. De skal herop til mig og lave E'er. Det kunne være herovre på den her side. Det er rigtig, rigtig fint. Og hvis man har lyst, nu kan der ikke være flere. Hvis man har lyst til at lave E'er herude, så må man godt rejse sig og lave det. Du kunne lave det dernede for eksempel. Eller der kunne du lave det. Nu tager vi lige den næste Trolle, men jeg tænker, at i stedet for at tage den i rock, så kunne vi tage den i en anden genre. Hvad kunne det være? Lidt punk. Vi tager den i punk. Er I klar til E i punk? Og der må I godt råbe ja. Kan I råbe ja? Så råbe ja! Tak skal I have. Rigtig fint, vi tager den i punk. 1, 2, 3. Og så er det igen rigtigt. Og man kan søge. Flot. Så skal vi lige have et nyt. Jeg tror, du lige skal give os et bogstav. Det må godt være en vokal. Hvad for en vokal vælger du? Det bliver simpelthen til en U. Den er altså lidt svær. Kan I godt lave en U heroppe? Må I prøve at se efter? Ja, det er du. Det der. Den er rigtig god. Det er på den helt egen måde. Det er rigtig, rigtig fint. Og du laver en U der. Er der nogen derude, der lige laver en U til mig? Du laver en U der. Den er god. Super godt. Så tror jeg, vi tager den i opera. Er du med på den? Opera der. Jo, koncerthus. Så kan du sige derhjemme, du er så opera. Koncerthus. 1, 2, 3. Og vi synger vi synger med. Det er jo rigtig godt det uge der. Hør I det? Så du godt kunne fik en kapsejl ud for det havde du fortjent. Nu tror jeg lige, at jeg vælger den fedeste af alle vokaler. Nemlig vokalen, som vi kalder fællesvokalen. Kan I gætte, hvad det er for en af fællesvokalen? Ja, hvad skal vi høre? Nej, det er ikke æg. Det er ikke æg. Nyt gæt. Heller ikke ud. Fyre derovre. Kan I gætte det? Fællesvokalen, den der er fedest at synge på. Ja, nej. Sig det nu. Hvad er det? Nej, det er æg. Det er den, nu synger jeg lige. Er I med? Kan I mærke fællesskabet? Det er fællesskabet, og det er og hvordan laver man det heroppe? Kan I prøve at se, om vi kan lave det? Skal I have? Der er ikke nogen drenge. Vi skal have en dreng op og hjælpe med at lave det. Er der? Ja, dig. Du skal have, og dig dernede også fra før, hvis du har lyst. Ja.
de er allerede meget generende. Og det er fordi, de er voksne. Okay, 1, 2, 3, 4. Der sker simpelthen det, advokaten under en. Lige præcis det.